Hej og velkommen tilbage til noget mere FIFA 15 karriere her. Jeg er stadigvæk i Blackburn Rovers. Og ja, oprindeligt er jeg selvfølgelig stadig i kontakt med Bayern derhjemme også. Nu ved jeg ikke lige hvor meget video der kommer ud her den næste uge tid, fordi jeg tager på noget ferie her fra den 21. tror jeg det er på søndag, i hvert fald her i december. Og så nok først tilbage i starten af januar igen, så ja, i dag er den 16. hvis nogen skulle være i tvivl. I hvert fald nu vil jeg opdatere det, så lad os lige prøve at simulere videre hen til næste kamp, jeg skal spille, så ellers skal spille et par kamp her, så vil jeg prøve at se, hvor meget jeg kan nå at få, hvad hedder det, optaget nu her, inden jeg tager på ferie, så ellers bare gør det klar, så det bare ligger ud, så det egentlig bare skal gå live. Så ja, lad os se, det ser meget fint ud. Jeg har slået musikken fra ind i FIFA, fordi at problemet er, at YouTube det er nogle gorillaer nogle gange, så ja, lol, hvordan kunne den ikke ramme? Ja, fuck it. Så vi spiller igen nu lidt mere i Blackburn Rovers. Se, jeg tænker vi tager sæsonen ud, som er planen også i forhold til lejekontrakten, og så tager den derfra og ser hvor meget op i niveau vi er gået, og så ser den, ja, derfra. Ah. Så jeg synes, det kunne meget rart sammen med min anden striker, han gad at hjælpe lidt med, ja, ikke defensivt arbejde, men hjælpe med lige at råbe bolden tilbage, når de er så tæt op på vores, eller der er deres egen banehalvdel, hedder det. Lov. Nu skal man forrest allerede skudt over Brighton. Nu skal jeg lige holde lidt fokus og få ham clearet. Tak. Næste mand clearet. Nej. Godt. Og så skal vi bare lade med at smide den væk næste gang. Der får lige styr på ham. Ned i ham. Perfekt. Så væk med den. Nej. Så det så kom så. Så ud på kanten med den. Op langs kanten. Så bare prøve sådan noget. Problemet er, at han er for defensiv. Han går ikke selv på mål. Det der problem, det er pisse sig at lave assist, når de ikke går på kort efter målet. Ej. Referee. Et gult kort. Sådan er det. Det er det nye. Hvorfor skal jeg stå derude? Very safe goalkeeping. Det var sgu very safe. Pause. Lorten allerede. Fucking lortekamp inde. Ja, lortekamp. So far en lortekamp. Det er ikke godt nok. Kom så. Kom så, kom så, kom så. Ah, så vil det være. Nu skubber den op væk. Nu tager min bold. Wigan har scoret over Bolton, nice. Thank you very much, Alan. In the Football League Championship. But you know what, Martin? I think it's going to be. Well, they're trying hard to get in front here. Ja, problemet er egentlig, at jeg har scoret sådan set nok mål lige nu, og alt det siger, jeg tror også allerede, jeg har scoret nok mål til hele sæsonen. Men problemet er egentlig mere, at, hvad hedder det, ja, at jeg skal lave nogle assists også, og jeg har ikke lavet nogen assists overhovedet i sæsonen endnu. Problemet er bare, at der er ikke nogen spillere, der løber ind. Der er ikke nogen, der er offensiv nok til at løbe ind i feltet, og når jeg selv løber med bolden på siden eksempelvis. Og det gør det ligesom bare lidt svært at lave assists, når der ikke er nogen at lave assisten til. Jo, jeg kan løbe op og bare smide den ind i boksen, men det hjælper ikke noget, når der ikke er nogen, så
Lad os se, stikningen er i midten, ja. Længere ind mod midten. Helt længere over. Og længere ned. Helt ned. Så ind mod midten. Ned igen, ja. Ja, eller skyd. Ej, hvem er nu det, der er skadet? Hvad laver de ved ham? Hallo, ref! Han hopper op og træder på med kraft, og er lige så dirty som fucking Manchester City. Håndsvæk karate-spark, altså. Joner. Igen er det der ødelende Bobart. Ja, for det var jo lige præcis der, det var, den skulle ligge, jo. Det var lige præcis der, jeg stod og bad om den, jo. Som om jeg spiller ikke rigtig føle for at løbe eller et eller andet, altså. Men sådan lundet afsted, jeg ikke rigtig lige ved, hvad han lavede der. Og det er træt at se på. Slut. Ja, det er godt nok udul, det der. Det er simpelthen godt nok. Det er det virkelig ikke. Vi skal vinde sådan nogle kampe der. Eller vi skal bare vinde alle kampe, jo. Der er ikke noget til at... Nu skal jeg have lavet 3 måneder. Nice. Ligger på 6. pladsen lige nu. Så det vil sige, vi skal kæmpe om at komme op lige nu. Hvad har vi? Vi er 31, så vi er lidt bagud i forhold til de andre, men... Lad os se, hvor det fører os til. Hvad er vi egentlig nu? Kom nu, simulerer nu lidt hurtigere, altså. Tak. Skader en træning. Hvem er skadet? En hurtig person, så er der handel på skaden med træning. Lad os have noget, som lyder på overhovedet her. Sådan 106 point. Tillykke til ham. Lige klar. Spil kamp med. Jeg gider det. Jeg tager lige vores hjemmedræk på igen. De kan tage sådan en sort nummer på. Wolverhampton Wanderers 1, Bournemouth 1. Så prøv at komme over. Har I et frispark for pokker, mand? Hej, dygtig mor. On the bench today and maybe not a bad decision from the manager, but okay, he probably needs a rest. He's been out of touch really. Yeah, you can't argue with that decision, and I think somebody else deserves an opportunity in his place. Det er lige meget. Kør bare ned. Some of the pressure as the defender clears his lines out of play. Næste gang du smider ned, så meget, så smid den hen over modstanderen, ikke ind i ham. Tak. Han lavede mine spillere helt derhjemme. Nej.
recruit those points, and maybe at the end of the year they'll be seen as good points. Got to be. Opportunity. Ah. The first real one we've had so far. Godt mærke, at lige skal tilbage i FIFA igen i hvert fald. Ej, den er sgu da tæt nok på, til vi ser den igen, så... Så skidt kan det sgu da heller ikke være. Der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke skal tørse op. Lortekamp. Der er ikke skåret nogen steder. Hvad fanden sker der, mand? Der er et eller andet galt med det hold her. Det er som om, vi har mistet Messi eller et eller andet. Altså, mistet alt. Der er ingen, der kan vinde noget med det hold her lige nu. Ikke fordi jeg satte lige frem. Ja. Jeg er ikke nok. Jeg er ikke god nok til at kunne redde et helt hold fra deres egen fails. Det er sådan set der problemet lige nu her, når de spiller så dårligt her. Jeg tror også godt, de kan mærke, at man lige har holdt lidt ferie. Stor fax. Få ham nu ned uden at lave straffe, det er sagt. Åh, tak, målmand. Kom så op, mand. Hold nu op. Så jeg gider mig, at den i stedet var pjat, der. Kom så. Hvad laver I? To spadder, altså. Kraft til den flok gulerødder hele bundet, altså. Simpelthen dummere snot, de her. Referee! Ja, han sparker, han nedlægger mig i skudøjeblikket, mand. Der er bare ingenting, der fungerer lige nu. Det er helt vanvittigt. Så lidt... Ref! Han hopper hen over mig. For helvede, dommer. Nu må du fandme til at vågne op. Dræb ham nu bare. Tak. Frispark. Ej, nu. Hold op. Til mig? Gud, hvorfor? Jeg har ikke gjort noget, dommer. Nu holder jeg kraften, mand. Prøv at se, jeg gjorde der ikke noget. Prøv at se, det der, det er åbenbart et gult kort. Det lige kommer til at løbe lidt ind i ham, og så er det mig, der falder. Han står bare så dum ud. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal have et gult kort for det. Kom nu. Nice, smid den ind til mig, mens jeg er lukket ind mellem tre spillere. Kæmpe tværs hele bundet. Kom nu. Få den tilbage på vores ender og fødder. Sidste angreb måske. Nej, den anden vej. Kom så. Seriøst, dommer. Kan du bare ikke dømme til fordel for os? Bare en gang, eller hvad? Jeg skal da være irriterende, det her. Lorte dommer, altså. Så spark ham ned og dræb ham, for satan, altså. Hvad laver I to? Nej, bare gorilla, altså. For helvede, mand. Ja. Selvfølgelig, den ene gang, hvor jeg ikke er deroppe, så skal du bare smide op. Det er jo klart. Det er jo det mest fornuftige, du kan gøre, i stedet for at give den ud til os. Og så tabe, hvis vi bliver 0-0. Fuck, en lortekamp, mand. Nej, bare nej. Prøv lige at se, hvad skete der for alle de kamp her. Alle spillede bare 0-0. Ej, det kræfter mig så bak, mand. Det er irriterende, sådan noget pis der. Du har ingenting, der fungerer. Nå, jeg cutter den i hvert fald her, så tager vi fortsætter fra næste episode igen. Så ja, vi ses.